Den 15. maj blev der afholdt en spidsen for frihedskæmperne. Man marcherede fra Kongebroen af Slagelsevej, Alléen og Storgade til Torvet, den sete rækkefølge. Blandt disse er lærer I. Let, portør C.V. Nielsen, løjtnant Gyller, mejeribestyrer Kaj Nielsen. Og takkede dem og de øvrige frihedskæmpere for deres indsats. Derpå slut motiverede Skotte et leve for kammeratskab og frihed. Det er Sorø frihedskæmpernes fane, da den 5. maj